Projektduel det er et koncept, hvor man kombinerer videndeling og det at dele penge ud. Det kan være rigtig svært at få projektmager og ildsjæle til at dele deres viden med hinanden, selvom deres projekter vil blive bedre af det. Så vi har tænkt, hvordan kan man få dem ind og videndele med hinanden, og svaret det har været, at der er nogle pengepræmier. Projektduellen er en skattejagt for kulturprojekter, hvor at de mødes med andre kulturprojekter, og så sammen så gennemgår de forskellige poster, som også er en proces, som hjælper deres projekt med at blive skarpere og bedre, og de undervejs også med de andre projekter får lavet vidensdeling og netværk, så de til sidst ikke bare kommer ud med et projekt, der måske vinder nogle penge, men også har fået et projekt, som er meget bedre. Det var tilrettelagt på en måde, så der både var god stemning i forhold til scenografien, og så det her med, at vi var sammen i grupper, hvor vi kunne støtte hinanden og udvikle hinandens idéer. Det var rigtig rart. Almindelig fundraising går oftest ud på at skrive en ansøgning, sende den afsted og så håbe på det bedste. Og her der er der meget mere med, man arbejder med, jamen, hvad er det for nogle ting, der man skal huske at hive frem. Så man får meget mere feedback og meget mere respons med det samme, og det er super fedt. Projektduel henvender sig på den ene side til kulturprojekter, som har lyst til at vinde nogle penge til deres projekt, men også har lyst til at møde andre kulturprojekter. Og på den anden side så henvender det sig til folk, som deler penge ud, som har lyst til at gøre det på en ny måde, hvor det ikke bare handler om at skrive en ansøgning og sende afsted, men møde de projekter og mærke ilden i øjnene på dem, og så få lov til at se, at de bliver gjort bedre, før man deler penge ud til dem. Projektduel er en rigtig god måde at dele penge ud på, fordi projekterne de udvikler sig undervejs, så det er, ikke, det er både godt for projektmagerne, at de får udviklet og gjort deres projekter skarpere. For dem, der deler pengene ud, så er de også mere sikre på, hvad det er for nogle projekter, som de deler pengene ud til. De kan mærke engagementet, de kan bedre forstå formålet i forhold til, hvis man kun sidder med et stykke papir med en ansøgning på. Så det, hvad man vil sige, det er et win-win både for dem, der skal dele pengene ud, og for dem, der skal udføre projekterne.